Linus her, han er venligst udlånt af en pige, som hedder Astrid. Og Astrid, hun går på Solbakken fritidsklub i Ballerup. Og det er fandme sødt. Altså, hun passer på den her kanin. Vedder. Som om det var hendes anderledes spædbarn. Det er virkelig, virkelig sødt. Det er hver dag, så løber hun fra skole hen til fritidsklubben, og så giver hun den frisk vand, og hun giver den gulerødder, og hun nusser med den. Og det er rigtig meget at gøre med, at Astrid ikke har nogen venner overhovedet. Jamen, hun er mega irriterende, det er hun altså. Men man skal være sød nok til at låne os den her kanin her. Og kaninen her skal ned i boksen her, og så nu er jeg hilst på Linus, nu skal I møde Bjarne. Se, nu sker der noget! Nu er det ikke bare ruder 10 mere! Nu er det ikke bare et spillekort! Nu er det et sødt dyr, der havde et liv! Den var nuttet, og så rykker den! Selvfølgelig har jeg ikke lige whacket Linus for helvede. Linus, han kom heroverfra. Så blev han placeret der. Så forsvandt han derfra. Og så teleporterede han sig, hvis det er et verbum, tilbage til hvor han kom fra. Og blev til Ernas. Nej, jeg ved godt, hvad I sidder og tænker. I sidder og tænker, er det der blå bord ikke en lille smule tykt i det? Lur mig, om Linus ikke har det ganske udmærket i det bord, så må du købe også vibrere en lille smule. Må det ikke, han har det ganske udmærket? Og jo, han har det fint. Han sidder hernede og kigger og siger lige hej. Hold da kæft. Jan? Vi skal bruge noget gaffatape, tror jeg. Ja, den der papkasse er gået helt i stykker. Nå, det er selvfølgelig